at dyrke dem, som klarer sig godt i skolen. Og der er de jo i den anden grøft i Frankrig. De dyrker kun dem, der klarer sig godt i skolen, eller i hvert fald har gjort det hidtil. Så man har eliteskoler i Frankrig? Jeg vil ikke sige, at man har eliteskoler. Det har man ikke, men man har en eliteholdning på alle skolerne. Og det, man jo siger i Frankrig, det er, at det jo i virkeligheden gavner de kvikke fra de socialt dårlige stillede miljøer mest. Fordi problematikken er jo den, at man ofte ser, at hvis man overhovedet ikke dyrker de intellektuelle færdigheder, så skader det jo ikke akademikerbørnene, for de skal nok få det hjemmefra. Men det skader dem fra ikke-akademikere hjem, som har intellektuelle evner. Og der har de altså det, de kalder en republikansk holdning i Frankrig, hvor de forsøger virkelig at sige, jamen det er sgu vigtigt at lære noget. Det er vigtigt at få gode karakterer. Og det er også meget godt, selvom det nogle gange kan være lidt barst. Hvordan var det for dig at komme til Danmark der i 16-17 års alderen, når du har boet i Frankrig så mange år? Var det kulturschok eller hvad? Det var lidt et kulturschok, men det var sgu også en fornøjelse, fordi der er noget helt specielt ved at være i et land, som er ens eget, hvor man kender mennesker, hvor ens familie kender mennesker, hvor man føler sig meget mere tryg end i et stort land, hvor man er meget anonym. Så på den måde var det lidt at komme hjem, selvom det også var et kulturschok. Men du havde altså ikke fået journalistikken ind med blodet eller med modermælken på den måde, at du ville være journalist, lige fra du var 12-13 år? Altså indirekte har jeg måske, men jeg er sandelig ikke blevet opmuntret. Min far sagde altid, at det var det mest åndssvage, jeg kunne gøre, det var at blive journalist. Men af skæbens vanvare, det er altså blevet sådan alligevel. Hvorfor er det mest åndssvage? Nej, jeg tror, han selv synes, han var midt i studier i romanske sprog, da han blev lukket til journalistikken, og jeg tror nok, han selv følte, at det var lidt ærgerligt at give afkald på den akademiske side, den videnskabelige side af tilværelsen. Jeg nåede nogle flere år at blive hængende i universitetssystemet, men det er da rigtigt, at det er et valg, og for ham var det måske et fravalg. Jeg synes selv, jeg har begge dele, så jeg synes egentlig, det er faldet heldigt ud. Men du er uddannet på Aarhus Universitet, ikke? Du er det, der hedder Kansk en Pol. Ja, det er min danske uddannelse, ja. Og kan vi sige, det er din hovedinteresse, både i dit studium og nu også i din journalistiske virksomhed, det ligger på det udenrigspolitiske stof? Det udenrigspolitiske har været helt klart mit speciale som journalist. Og så er det politiske i al almindelighed, det holdningsmæssige, også det ideologiske, interesserer mig meget. Til Seinfarm, kan man sige, for lige at vende tilbage til det med NATO og din fars holdning til det problem, og det linje, du nu prøver at køre. Er det lettere at have en pro-NATO-holdning i Danmark i slutningen af 80'erne, starten af 90'erne, end det var i 60'erne, starten af 70'erne? Er der sket et skift? Jeg synes jo ikke, det er noget, der er noget særligt spændende ved at have en let holdning, vil jeg sige. Men hvis du dermed mener, at den helt primitive NATO-modstand står meget svagere i Danmark i dag, her i slutningen af 80'erne, end den gjorde i 70'erne, så er du ret. Altså, det er helt klart. Og det hænger sammen med mange ting. Det hænger også sammen med EF. Det hænger sammen med en større og større erkendelse af, at Danmark er en del af en større sammenhæng. Og det spiller positivt ind for både EF og NATO. Ser du det som et generationsproblem? Altså den generation, der man kalder 68'er med sådan et fortærsket udtryk, som nu er 40-45 år. Der er en anden holdning der. Og så hos de helt ældre, og så hos de yngre generation, der er en anden holdning. Ja, det mener jeg nok, der man kan tale om. Det, der i virkeligheden sker jo med 68-generationen, som jo har gjort mange positive ting, synes jeg nok. Det tror jeg, alle er enige om. Mange positive ting, sådan i den almindelige holdning i samfundet. Det er, at de får deres modstandskamp i form af anti-Vietnam-kampen. Og det vil modstandsfolk jo nok grine lidt af, fordi det var jo ikke en stor risiko ved at gå foran den amerikanske ambassade. Men for dem var det følelsesmæssigt en slags modstandskamp. Og det bliver jo så hængende ved, også når de bliver 40-50. Og det er lidt ærgerligt, for det giver sådan en dødvægt i debatten. Fordi det er jo altså ikke Vietnamkrigen, det handler om i dag i den internationale debat. Når du sætter dig ned til din skrivemaskine eller dit tekstbehandlingsanlæg, eller hvad det er, og skriver dine ledere der, hvad er det så, der driver dig frem? Er det et arbejde, der skal laves, eller er det en gnist, og er der inspiration hver gang? Og har du flere ting, du vælger imellem, eller hvordan er det? Det er en stor fornøjelse, vil jeg gerne sige. Det handler om, det med ledere, det er jo at kombinere nogle holdninger, som man har generelt, med et eller andet aktuelt i ugen, hvor man så kan slå ned og sige, hør venner, er der noget, I har overset? Er der noget, hvor I ikke har tænkt linjen helt ud? Og så formulere den holdning så skarpt, som man overhovedet kan, men også med så mange argumenter, som man kan få plads til. Og der kan man jo heldigvis i Weekendavisen få plads til nogle argumenter. Jeg sidder og skriver leder hver torsdag formiddag, og det er absolut et af ugens bedste tidspunkter. Kan du altid skrive en leder? Altså er der nogle uger, hvor det simpelthen der er ikke sket noget som helst, så må vi trække ind op af skuffen? Nogle gange, jeg trækker aldrig en leder op af skuffen. Jeg skriver den altid til emne op af skuffen, så du... Jo, selvfølgelig. Det er klart. Og der har jeg udenrigspolitikken at falde tilbage på. Ikke? Fordi der er jo altid sket et eller andet sted i Kina eller i Sovjet eller hvad du vil, som er tilstrækkeligt væsentligt til at skrive en leder på det. Men selvfølgelig er der nogle uger, man er mindre inspireret end andre. For eksempel den avis, der kom i dag, der synes jeg, at min leder er ret slatten i forhold til, hvad jeg stræber efter.
Hvor stort publikum er der til en udenrigspolitisk leder i Danmark? Skriver I ikke for en eksklusiv kreds i virkeligheden? Jeg tror sørme, at publikum er lige så stort for en udenrigspolitisk, hvis emnet angår folk. Altså når jeg skrev om hykleriet i dansk atompolitik, for eksempel. Det forhold, at danske politikere har løjet for befolkningen i 30 år om dansk atompolitik, og ikke ville indrømme, hvad vores atompolitik egentlig er, så tror jeg nok, at det havde lige så bred interesse, som når jeg skrev om indrigspolitik. Men du har da ret i, at Weekendavisen i al almindelighed henvender sig til en mindre del af befolkningen, som er mere interesseret, bedre uddannet, mere engageret i tingene. Men det er jo altså en klub, alle kan melde sig ind i. De behøver bare købe avisen eller abonnere sådan hjemme, så alle, der kan læse, kan jo følge med. Hvor tror du, at dansk presse går hen nu? Vi har ligesom, vi kan se den ligesom en mønster i øjeblikket. Vi har aviser, skal vi kalde dem specialaviser, mere eller mindre, Gåsøjen, for eksempel Weekendavisen, Børsen, Information. Og så har vi BT Ekstrabladstimen, og så har vi de gode gamle omnibusaviser midt i det hele, Berlinger, Politiken, Aktuelt osv., der prøver at være det hele, have tegneserier, sports, nyheder, kommentarer. Bliver de ikke presset ud i 90'ernes danske avis? Er der en risiko for det? Jeg tror, du har meget ret. Altså, jeg tror, det var Preben Sepstrup, medieforskeren, som udtrykte på den måde, at fremtidens aviser, det er BT og Weekendavisen, som jo er meget forskellige. Og pointen er netop, at du vil få nogle aviser, som lægger sig tæt op på tv-mediet, som bliver en slags ekovirkning af tv i høj grad, hvor nogle historier de så frem, og med super dækning af alle de dramaer, som tv har lavet. Og så får du nogle andre, og der er Weekendavisen nok det bedste eksempel, vi har i dag, hvor man siger, hvad er det, den skrevne presse har som sin særlige styrke, nemlig at uddybe, at nuancere, at forklare og analysere. Mens de gamle omnibusaviser, som du kalder dem, altså Politiken, Jyllandsposten osv., de bliver mere og mere presset, fordi de står mellem to stole. Tror du, de bliver presset helt ud? Nej, det tror jeg ikke. Altså, det her det er jo tendenser, vi snakker om. Og de kan jo også tilpasse sig ved at gå enten den ene eller den anden vej. Politiken er jo nok gået lidt i BT Ekstrabladsretningen igennem de sidste mange år, ikke sandt? Og andre aviser, Berlingeren for eksempel, prøver på det modsatte. Jeg tror ikke, man kan slutte noget sådan med at sætte navne på i den forstand. Men jeg tror, tendensen er der, som du med selv skildrede den. Hvem tror du kommer til at sætte debatten i 90'ernes danske samfund? Hvor bliver debatten, dagsordenen, sat henne? Ja, det kan jeg sige. Det kommer an på, om debatten bliver god eller dårlig. Altså, den dårlige mulighed er jo, og det har vi jo også set desværre for mange avisers vedkommende, det er, at tv skaber nogle nyheder, nogle af dem, mange af dem pseudonyheder, og så er pressen et ekko. Folk vil gerne læse det samme om morgenen, som de så i nyhederne eller i tv-avisen. Hvad er pseudonyheder? Hvad forstår du ved en pseudonyhed? En pseudonyhed, det er for eksempel et eller andet håbløst drama, som I selv lavede med Elevatoren for nylig, ikke sandt? Hvor folk smider med stolen i en debatudsendelse. Det er en pseudonyhed, som så bliver forstørret op i alle de trykte aviser bagefter. Det er et eksempel på et dårligt samspil. Et godt samspil, det er, hvis den skrevne presse har kunne skabe en interessant debat, og det kan den jo, når den vil, fordi man kan udtrykke sig lidt mere nuanceret i en avis. Og så tv går ind og siger, det må vi så have ud til hele befolkningen. Og lægger sig i forlængelse af den skrevne presse. Så har vi en god debat, og det er det, jeg håber vil ske mere i fremtiden. Desværre har der nok været en tendens til det modsatte, at den skrevne presse var ekko på tv. Du mener ikke, at tv kan starte det, du kalder en god debat? Det kan den da helt sikkert også nogle gange. Især hvis tv stiller nogle krav til sig selv. Altså laver nogle udsendelser, som kombinerer det væsentlige med det rimelig underholdende. Fordi man skal være rimelig underholdende i tv-mediet, ellers går det ikke. Men tit vil det jo være sådan, at man finder sine nyheder i pressen. Ja, det har du jo gjort ved at tage mig her ind i studiet. Det er jo at gå til den skrevne presse for at hente noget, du kan bruge. Til Seidenfarten, nogle af de der, altså nogle enkelte af de ledere ud, du så har som har været diskuteret en hel del her og vagt opmærksomhed den senere tid. For eksempel Tamilsagen, hvor du fremlagde et ret kritisk holdning over for Nin Hansen over for regeringen, Poul Schlüter. Har du fået hug for den i det Berlingske Hus? Ikke i det Berlingske Hus, fordi vi redigerer jo aviserne hver for sig, altså Weekendavisen, Berlingske, BT og de jyske aviser, men selvfølgelig er der nogle af læserne, der har været uenige med mig, og nogle har opsagt deres abonnement og så videre, men jeg vil 5-10 stykker, men jeg kan det ikke blive til. Så og jeg har fået langt flere positive reaktioner, end jeg har fået negative. Men sådan skal det være. Der vil jo være noget galt, hvis man skrev en, efter ens egen opfattelse, skarp og principiel leder, og så alle bare var enige. Så kunne man lige godt lade være med at skrive den. Hvad var det, der fik dig til at skrive den leder? Jeg læste ombudsmandens beretning, og den synes jeg var så krystalskarp, klar og alvorlig, at det undrede mig, at regeringen eller Erik Nielsen Hansen selv ikke ligesom havde erkendt, at de havde begået en fejl, for så havde de sluppet for hele det her parlamentariske drama. Og derfor synes jeg, at det måtte man minde dem om, og derfor gik jeg ind i den diskussion.
Men man siger jo tit, at pressen er den fjerde statsmagten, den kontrollerende statsmagten. Ligesom der er jo ikke rigtig kommet noget ud af det, kan man sige, i den her situation, vel? Med Niels Hansen for eksempel. Jeg mener, det har ikke fået nogen konsekvenser. Ikke, det har ikke fået nogen konsekvenser endnu, men meget bekendt er jo sagen jo ikke afsluttet. Den arbejdes med den i retsudvalget, den kommer nok op i folketingssalen igen. Men altså det afgørende er jo også, at pressen stiller problemerne skarpt og principielt op og siger, hør venner, her er noget alvorligt. I sidste instans kan det jo kun være Folketinget selv, der så trækker konsekvensen, eller lad være. Det kan vi jo ikke blande os i. Vi kan bare skære problemerne ud i pap, og det er det, som for eksempel Weekendavisen har gjort i den her. Og det er altså et eksempel på, at du mener, at der er aviserne bedre til at starte eller argumentere for et eller andet synspunkt, og så senere kan tage sig op i tv. Ja, også det fordi, alene det ved, at man jo ikke i tv har ledere, for eksempel, har direkte holdning til kendegivet. Så kan man manipulere lidt, og det gør jo sikkert begge tv-kanaler med, hvordan de præsenterer nyhederne. Men hvad man kan jo ikke... Hvad mener du med det? Nå, altså, vi ved jo alle sammen, at man kan præsentere tingene på en sådan måde, at man uden at man decideret har sagt, det er rigtigt og det er forkert, har man efterladt det indtryk hos seerne, som man gerne ville. Men min pointe er, at TV-avisen eller nyhederne kan jo ikke gå ud og sige til befolkningen, hør venner, her er et problem, nu skal I gøre sådan og sådan. Det kan lederskribenter gøre, og det er uundværligt. Kunne du forestille dig, at man kunne få TV-stationer, eller forrige år, så har vi altså en situation, hvor TV-stationer har deres ledere. Det kunne man godt forestille sig, det har man jo til en vis grad i udlandet, men det fordrer jo et meget, meget pluralistisk mediebillede, altså virkelig mange tv-stationer, der konkurrerer, fordi så længe vi stadigvæk kun har to, så er det lidt for massivt, og der er nogle alsidighedskrav, som man må respektere, når man har en slags enten monopol eller duopol, ikke? Men i fremtiden tror jeg, at grænserne også vil blive friere for tv, fordi det bliver mere pluralistisk. Hvornår får vi den europæiske tv-avis? Vi får aldrig nogen europæisk tv-avis, men vi får en masse TV-aviser, som vi kan tage, og det kan vi jo allerede i dag. Mange i Danmark kan jo tage BBC for eksempel, fremragende TV-avis. Vi kan allerede, har det vel kun i mange år, tage svenske TV-aviser. Der bliver aldrig nogen europæisk TV-avis, fordi det marked er så stort, at du altid får masser af muligheder at vælge imellem. Det med TV og europæisk TV, europæisk produceret TV, det var en af de ting, der har været diskuteret til meget ned i EF. På det allerseneste kortfortalelse går det ud på, at man fra EF-kommissionens side og parlamentets side har ønsket en bestemmelse om, at 50%, mindst 50% af det, der skal sendes på de europæiske tv-stationer, skal være af europæisk oprindelse, både østeuropæisk og vesteuropæisk. Og det har Danmark nedlagt et såkaldt tækkende veto imod, og det karakteriserer du en af dine ledere som en, noget, der måske bliver en tækkende fuser. Kan du prøve at uddybe det synspunkt? Ja, det med den tækkende fuser, det skyder...